Hej alle sammen. Tak fordi I hænger med på min rejse i Nordeuropa. I dag deler jeg en video med en hyggelig bådtur med familien og et besøg på det smukke Louisiana Museum. Vi finder også nogle gode steder at spise og shoppe. Håber I synes om videoen. Giv den et like, subscribe og skriv gerne en kommentar. Så er der 10 sekunder igen.
잠깐만. Sink down and emotions feel like I never did before. Live shows and unspoken reels of the movie I ignored. Blue skies on a broken sea and it's stuck up on the shore. I never thought you A few things you need to know is that you keep right. Forward, you twist it that way, or it's going to go forward. Twist it the opposite way, it's going to reverse. Oh, okay. Then it's conscious steering. 일부러 그러는 거지. 아버지가 꺼내주세요. 응? 우리한테 안녕. 건강하게 그랬어. Thank you. 예매카드 여기. 예매카드 여기.